Hvor lang tid har du arbejdet som politibetjent? Jamen, jeg startede PG 1. august sidste år. Sidste år? Ja. Men jeg først kom ind på stationen i februar i år, hvor jeg begyndte at køre udrykning som PG2-elev. Ja. Og komme ud og opleve samfundet. Hvordan har du oplevet samfundet indtil videre siden februar måned? Jamen, det vi jo særligt beskæftiger os med, det er jo udrykning, det er jo husspektakler. Det er en stor del af vores arbejde i vores hverdag, hvor vi kører ud og løser problemerne for folk, der ikke selv kan finde ud af det. Hvad er det for nogle slags problemer? Jamen, det er jo som regel involveret i druk. Ja. At folk bliver for fulde, og så kan de ikke finde ud af det sammen, og så er vi nødt til at køre ud og skille parterne ad. Ja. Er det som regel de samme personer, eller er det forskellige personer? Det jeg oplever, det er som regel, det er ikke altid de samme. Men jeg synes, jeg oplever nye personer det meste af tiden, ikke? Kommer jeg som regel ud til sådan en bestemt boligblok? Jamen, det er faktisk hovedsageligt de større boligblokke, ikke? Vi har masser af husspektakler ude i blok P, for eksempel også den store blok, og også ude i Nusvor. Ja. Hvad med sådan nogle som villekvarterer? For tit oplever det sådan udrykninger derude? Sådan med henblik på husspektakler? Eller? Ja, ikke sådan en boligblok, bare sådan ganske nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har været ude til en eneste. Hvad med i weekenden? Hvordan ser en weekendaften ud? Jamen, fredag og lørdag nat, der går det jo hovedsageligt med at patruljere på gaden. Sørge for at være synlig i gadebilledet, så folk forholder sig i ro, ikke? Men ellers så er det også husspektakler, voldssager, hvad der nu ellers kommer ind. Men her for 3 minutter siden, før vi startede med interviewet, der var der en opringning. Din partner, hun sagde, at det var et lille barn, der ringede angående familieproblemer. Ja. Hvor tit oplever den slags ting? Jamen, at det er et lille barn, der ringer, det oplever vi godt nok ikke så tit, men vi oplever jævnligt, at vi får en anmeldelse om børn, der er i forbindelse med husspektakler, eller forældre, der ikke er i stand til at tage vare på sine egne børn. Der kommer nogle grimme tilfælde engang imellem på svigt fra forældrenes side. Har det ændret dit syn på samfundet, sådan før du startede som politibetjent, og da du var startet som politibetjent? Dit syn på samfundet? Som politibetjent, så har man jo en anderledes arbejdsdag end en normal borger, hvis man kan sige sådan. Vi oplever jo alle de grimme sider af samfundet, ikke? Det gjorde man jo ikke før, så ja, det har ændret sig en del, fordi jeg kommer selv ud og ser med min egen øjne, hvordan det foregår derude. Og jeg må også indrømme, at jeg havde ikke regnet med, at det var så slemt, som det egentlig er. Men du vidste godt, det var slemt i forvejen, før du startede? Ja, det er jo stor opmærksomhed på de problemer i forvejen, ikke? Men du kommer selv ud og ser, at det egentlig er så slemt, som folk siger, det er. Ja. Hvad med, har du sådan personlig en mening om, hvordan det er, samfundet kan forbedres, set fra din nye synspunkt til samfundet, hvordan man kan forbedre det fra politikens side, eller fra samfundets side? Det kræver jo, at man tager fat i rodens problemer, det er alkohol. En stor del af problemet er alkohol, ikke? Og jeg ved ikke hvad der skal til for, at man kan løse det problem. Det tror jeg ikke rigtig, der er nogen, der ved, fordi det er jo ikke sådan, der sker noget i den stil. Og så skal man jo også have fat i de unge mennesker, før de kommer ind i en kriminel løbebane, ikke? Fordi altså, det er jo svært for dem at komme ud af det igen, når de først er blevet vant til, at det er nemmere at stjæle fra folk, end at tjene pengene selv, ikke? Ja.